Fatima! Hey, Takfi! Hey, Dunia! Fatima! Fatima! Var det godt at se dig igen? Jamen, for at sige det som det er, så er det jo heller ikke nogen nem situation for Elias, det her, vel? Ja, med dig, Anton, som rejser så meget. Og hvis der så også er en masse problemer mellem jer, så... Hvad er det for nogle problemer, du snakker om? Så, Elias. Hvis jeg ikke slår igen, så vil alle de andre bare tro, at de også skulle slå mig. Hvis du slår ham, så slår han dig. Så slår du ham, så slår du... Altså, du holder det aldrig op. Ikke hvis man slår hårdt nok første gang. Jeg savner det. Jeg har sagt forlod. Hvad mere, når det er her eller midt? Jeg har ikke løjet over for dig. Jeg har Du sagde til mig, at Morten nok skulle blive rask. Du sagde også, hun ikke er ondt. Tror du ikke, at jeg altid kan lide som du er mig? Nej, det tror jeg faktisk ikke, du er. Jeg siger, der har noget virkelig, virkelig vigtigt at fortælle dig.